Skraldemanden henter dit affald. Det er dit ansvar, at adgangsvejen på din grund er i orden. Adgangsvejen skal være fri for biler, cykler og andre forhindringer. Husk at beskære træer og buske langs adgangsvejen. Dine skraldespande må stå højst 5 meter fra skellet ud til vejen. Porte og havelåger skal kunne stå åbne af sig selv. I den mørke tid skal vejen være oplyst og ryddet for sne. Og har du hund, skal den være inde eller i snor. Skraldespandene må ikke være overfyldte, og affaldet skal være sorteret korrekt. Håndtaget skal vende ud mod skraldemanden. Adgangsvejen skal have et kørefast underlag. Derfor dur det ikke med granitskærver eller perlegrus. Hvis du sørger for, at tingene er i orden, så sørger skraldemanden for at hente dit affald.